Hej YouTube, det er en ny episode af det er toeren. Det er mig der spiller, det er ikke min storebror. Så går vi i gang. Men det er nok en lille bitte smule andet måde, som jeg tager end min storebror. Men som I kan se, så er min lillebror ved at sætte TNT'er. Og så når det kommer til at ske, så springer jeg min cirka i luften. Ja. Hvor mange skal du bruge? Det er alt sammen. Hvor mange har du? Okay, Marsund, når du er færdig med det, så Marsund, så skal jeg lave episode 3. Hvor lang tid der kommer den til at tage? Okay. Nu kan min lillebror så ikke sætte flere på. Nej. Så nu er det cirka nu, så jeg skal lige vente lige et øjeblik. Forgider den ikke. Så nu er det bare lige, så skal jeg bare lige trykke den så. Nej. Sådan noget. Så kan du se det der. Det er så en eksplosion, og jeg mister så en lille bitte smule liv. Men så kan jeg lige tage det op. Men altså, i næste episode, der viser vi, hvis for nybegynder. Og det er se. Men den står så stadig ikke færdig, den her min episode. Så. Nej, det sker så det, at det skal kun bruge 10 minutter. Ja, så det sker så, at nu skal jeg lige finde ud af at lave noget. En butik. Så nu skal jeg lige lave en butik. Du tager min idé. Så vent lige, så skriver jeg lige noget. Som I kan se, så er jeg lige i gang med noget, så. Men trods alt, så kan jeg lige se en pik. Det er en gris, hvis man skal også dansk. Men altså, men hvis det er englænder, som prøver at se det her, så skal jeg bare være opsat på. Det bliver bare dansk. Det bliver med dansk stemme. Fordi at vi kunne ikke finde ud af at optage det med engelsk. Vi havde prøvet at optage det med engelsk, men det duede så ikke. Det gik ikke særlig godt, hvis man kan sige til dørene. Hvad laver den her? Så kan jeg lige se, vise. Og se, og nu har han så lavet en portal, hvor der er en helt almindelig gris inde i. Se der! Så nu kan I så se en helt almindelig gris, som jeg lige stod tilbage. Yes. Så det her, det er en lille smule andet. Se her, se her. Guys. What the? Så jeg smutter lige tilbage. Vi ses, guys. Hvordan tid er det gået? 5 minutter. 4 minutter. Så er jeg lige tilbage ved vores hus, fordi det var så også lige meningen, fordi så kan jeg også lige lægge mig til at sove. Så. Men hvis I se her, det kan man så også, og så hvis du trykker på højre klik, så kan du slukke det. Ja. Men altså, alle de der betaler, det var nogle jeg lavede i forrige episode, hvor det handlede om, hvordan man bygger en portal, hvis man er nybegynder. Men altså, ja, og så i næste episode, det er så min storebror, der optager. Så der optager lige nu, så det kommer nok til at tage lige præcis så lang tid, som jeg lige har brugt 10 minutter så.
Det kommer til at tage 20-30 minutter. Nej. 20 minutter, Mars, for ligesom sidste episode. Jeg skal lære det for nybegynder og vise huse og sådan. Det er et andet hus. Som I kan se, så sådan en lille smule anden måde, som jeg spiller på. Se, det her, det var så alle de ting, som I står på, han downloadede sidste gang. Det var nogle af alle de ting, jeg fandt i en grotte i episode 0. Men altså, den har vi så ikke uploadet, fordi den har vi så ikke lagt ind på YouTube, fordi det gad vi ikke til. Men vi fandt... Og man kan godt skrive game mode 9, hvis man kan finde ud af det. Det kan man ikke, fordi det må højst være 2. Men altså, fordi jeg ikke har vist det, var fordi der fandt så meget diamond, og så ville jeg nok gå helt græsat. Ja, så det var nok ikke særlig godt, hvis vi optagede det. Nej. Og nu er vi snart færdige, men altså, så vi kan se i YouTube, så sker der så det, at han prøver at finde ud af, hvordan, se. Som vi kan se her, så var det jo fuld, og så hvis man tager det af, så se her. Jeg skal nok lige overveje det der bagefter. Som man kan se, så var den der kun en hel. Men det gør den der ikke, fordi det er lavet ud af diamant. Så jeg skal lige have lavet armor på. Så det der, det hedder faktisk armor. Altså man kan se, hvis vi så lige kigger rigtig, prøv lige gå derind igen. Prøv gå derind igen, Mars. Okay. Men hvis vi så kigger rigtig godt efter, så kan I så godt se, se YouTube, at der er der diamant. Meget diamant. Der er 34 stykker diamant. Altså, det var fordi jeg har så meget diamanthakker og sådan. Det var fordi jeg fandt. Det er noget grønt på grund af mig, fordi jeg kunne ikke lige rigtig forstå det. Så næste kasse, så er der så lige 7 diamonds. Så skal jeg lige se, hvordan man cirka laver det der armor, som jeg lige har på. 2 minutter tilbage, 2 minutter. Og det står selv sådan her, og så skal jeg bare lige ned efter min... Okay. Ja, helt ærligt. Så skal jeg bare lige finde det her. Så det er en lækker lille bitte smule her video. Så som I kan se, så gør jeg sådan der. For at lave næsten nogle par bukser, men... eller noget... så gør man sådan der. Og så har jeg nogle par bukser. Og som man kan se, så gør jeg lige derop. Og så henter jeg lige noget mere diamond. Skal ikke vise. Og så for at lave en postkasse, så gør man sådan der. Så har man den. Og for at lave nogle sko, så gør man sådan der. Og så for at lave en hat, så gør man sådan der. Og jeg tænker nok, hvor ved han er alt det fra? Ja, det er noget, han har lært af mig. Nej, det har jeg faktisk selv, fordi at, vi har selv lagt en film ind på YouTube, og det var så der, hvor vi lærte at lave det der armor. Og så her, så som I kan se, så tager de min armor af. Det gør lige noget 30 sekunder. Ja. Som I kan se, så tager jeg lige mit armor af, fordi at... Se, det var jo fuld, og så gik jeg lige her. Det var jo også fuld, selvom det ikke er chestet. Men det er faktisk, det der er chestet og det der uden er chestet, de er faktisk lige gode totalt. Trods alt, så
Jeg håber, I har en meget god dag, som I nemlig kan se, at armer nemlig ikke er testet, eller om det er. Som man kan se, så tager jeg lige noget armer på, som der er testet, eller ej, testet. Så sådan der, så ser det meget anderledes ud, men det var også fuld, så vi ses, hej!